I en lille landsby nær Herning huserer fodboldholdet Høgil IF. Skyerne hænger tungt over klubben, der er Danmarks dårligste seriehold med 8 nederlag i 8 kampe i serie 6. Onsdag aften møder de Herning KFUM i en kamp, der skal give Høgil IF deres første point. Spillerne kridter banen op og lapper hullerne i nettet, så alt er klar til aftenens vigtige kamp. Jo, men det er folk åbenbart også allerede begyndt at gøre, for at vide, hvor de spiller. Hos en af holdets udskiftningsspillere fornemmer man en forsigtig optimisme. Så plejer vi at tabe, så det kunne også godt gå den vej, men jeg er positiv. Hvad tror du, at træner siger i en kampstart? Ja, vi skal løbe for hinanden og lade være med at drible for meget med bolden og spille hinanden og tage nogle skud på mål. Ikke helt op til... De sidste forberedelser er klaret, og nu skal de første point ind på kontoen. Der bliver gået til stålet fra start, men alligevel kommer Høgil IF hurtigt bagud. Holdet kæmper videre og kommer der også frem til en enkelt stor chance i første halvleg. Bagud 1-0 i første halvleg. Kan I vende det her til sejr? Det ser ikke så sort ud, som det måske godt kunne, så jo, jeg tror på, at vi godt kan. Det bliver 2-0 kort før pausen, og i anden halvleg gør gæsterne det også til 3-0. Alligevel er Høgil IF's træner tilfreds. Jeg synes, at vi har gjort en brav indsats faktisk. Jeg er godt tilfreds med, at vi godt nok kun er bagud 3-0. 3-0 bliver også kampens resultat. Spillerne går skuffet i omklædningsrummet, men skuffelsen bliver hurtigt glemt. Det er trods alt hyggen i omklædningsrummet, de fleste kommer for. Det vil jeg da også. Næste kamp for jer, er det at komme på tavlen og få point? Ja, selvfølgelig. Det vil vi gerne prøve, og jeg tror med Fjeldsvang, at der er en reel chance for det. Så. Høgil IF er fortsat Danmarks dårligste seriehold, men humøret er stadig højt, og i næste uge fortsætter de kampen for sæsonens første point.